got me like. Hej så sammen og rigtig velkommen til denne video. I dag skal vi snakke om min såkaldte langtur. Nogle af jer har sikkert godt hørt om den på min livestream, eller også har jeg snakket mere om den, eller et eller andet. Men i hvert fald så er det, jeg skal på langtur, min såkaldte langtur i morgen, og jeg glæder mig fucking meget, lad mig sige det på den måde. Så i den her video vil jeg simpelthen snakke om, hvorfor det er, jeg kommer til at være så inaktiv, og der kommer simpelthen stort set ikke til at være noget på min kanal. Jeg håber lidt på at kunne lægge nogle vlogs ud, men jeg vil stadig ikke love noget. Men jeg har faktisk stadig egentlig ikke forklaret til i den her video, hvad det er, min langtur er. Det er simpelthen sådan, at jeg starter her hjemme i Danmark. Jeg tager afsted i morgen. Jeg tror, det er den 26. her. Og så, så kommer jeg hjem den 24. september. Det er ikke helt besluttet, men det er det, vi regner med. Og så er det, at så kører vi først ned til Tyskland, så kører vi ned til Schweiz og Østrig. Og så kører vi ned til Italien, og så kører vi hen til Spanien, så kører vi op til Frankrig. Og så vil jeg være hjemme igen. Og det er simpelthen det, jeg skal på min såkaldte langtur. Og jeg siger bare, jeg glæder mig fucking meget. Og ja, det er altså i skoletiden. Men jeg vil gerne sige, at I rigtig gerne vil følge med Instagram. Jeg er allerede gået i gang her. Jeg har fået 70 følgere, og det er rigtig cool. Og så sidder jeg bare og lægger nogle billeder ud en gang imellem, og det kommer til at gøre en hel masse på langturen. Så der kommer lige noget heroppe på skærmen lige nu. Og så kan I gå ned, så kan I tage jeres mobil frem og følge mig, eller I don't know. Men det kunne i hvert fald fucking nice, fordi jeg kommer til at poste en hel masse der. Men jeg tror alligevel, det bliver til noget med de her vlogs her, fordi at I har virkelig vist en god support for de her vlogs-videoer, jeg har lavet. Jeg er pivdårlig til at lave dem, men redigeringen bliver faktisk okay. Og jeg tror, jeg har god mulighed for at redigere, fordi der behøver man jo ikke internet. Så jeg regner med, at der nok kommer nogle vlogs ud, men nok ikke sådan skide aktiv. Men I har bare vist en pisse god support på de her vlogs her. Mine 3 mest likede videoer, det er vlogs, jeg har godt nok slettet den der. Nej, jeg har ikke slettet den, jeg har gjort den der Thijs Tilly video privat. Og det er simpelthen valgt at gøre, fordi der var helt fucked up. Men jeg tager den frem igen en gang. Okay, ja, jeg skal nok lade være. Jeg kunne bare ikke styre mig selv. Jeg havde bare lige utrolig meget lyst til at lave det der pis. Denne video her, den blev optaget over nogle dage, og jeg har lige lavet en epic fejl. Jeg tabte min mobil udenfor, og der regnede, og der lynede, og der tornede, og det havlede, alt det der pis der. Og så glemte jeg kraftedeme at tage den ind. Og nu har han bare ligget derude og bare... Så nu kan jeg nok ikke tage så mange vlogs eller alt muligt pis, hvilket jeg er fucking med over. Jeg prøver lidt at se, om jeg kan få gang i mit kamera, men sådan som det står lige nu, så er der hverken vlogs eller Instagram, og det er fucking med over. Men måske, jeg prøver lidt at se mit gamle kamera der, som jeg også optog min chili challenge pis med, om jeg kan få det til at køre. Men vi skal nok finde ud af noget, som jeg er pis med over, at min mobil lige er flækket. Men i så fald, så er der ikke meget mere at sige. Tusind tak, fordi I gad kigge med på den her video. Jeg kommer ikke til at lave video i fucking 2 måneder, eller livestream, det bliver fucking ript. Men ved du hvad, vi prøver at se, hvad jeg gør. Jeg kan måske komme til at lave en enkelt stream eller 2 på ferien, hvis I kan klare jer med lortekvalitet, eller I ved. Så jeg håber virkelig, at ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige lige nu, men i hvert fald tusind tak, fordi du ikke gad at kigge med på den her video. Og det er sidste gang, jeg laver en video i 2 måneder, muligvis nu, hvor min mobil er flækket. Jeg kan ikke klare det. Jeg kan ikke leve uden min mobil, så det er fucking ript. Også alle de ting, der lå på den, alle de billeder, nej. Men tusind tak, fordi du ikke gad at kigge med på den her video. Og så ses vi om 2 måneder. Hej. Nej, for helvede, det er sidste skoledag. Det er sidste skoledag. Må jeg så se noget dance eller noget?